Se, hvor lidt rådyrene kommer igennem. Og lynstærkt. Så er vi et sted i Midtjylland. Vi har lige fundet et fuldstændig spist krondyrkadaver. Og så er vi på vej tilbage af den nemmeste vej. Og så når vi herhen til, jeg skal lige have drejet her, så finder vi det her. Skønt, sådan der. Vi har fundet et spor, der er 10 cm langt, uden klør. Og fra det der spor, og så til det der spor, der er der 1,50 m. Og sporet det, der går lidt spor i den her retning. Så sporet det følger her opad den her vej. Så er det bare et spørgsmål. Vi skal gå til højre eller venstre? Jeg tror vi skal den her vej. Det er også det, jeg er bange for.